Noget være med jer, og fred for Gud, vor Far og Herre Jesus Kristus. Amen. Når vi synger nummer 164, et par vers. Øjne I var lykkelige, I som så Guds søn på jord. Øren I blev hovedrige, da I lyttede til hans ord. For hvis tunge sammen råder, kun Guds sandhed og Guds nåde. Han skøn verden ser ham ikke, troen dog for øje står. Og i alle øjeblikke, ordet hans til hjerte går. Tænder lys i gravens mørke, planter paradis i ørke. Øjne I er lykkelige, I som ser Guds søn på jord. Øren I blev hovedrige, da I hørte livets ord. Hjerte, da du ordet troede, livets strærende op ad rode. Lad os alle bede. Jesus Kristus, du opstandne Herre, vi takker dig for det håb, du har kastet ind i verden, da du vælte stenen fra graven og gik ud i morgensolen. For at skabe verden på ny, kom til os, når vi gemmer os bag lukkede døre, overvind vores tvivl og frygt, giv os tro, selvom vi ikke kan se, og håb, selvom vi synes, alt er umuligt. Så vi i kraft af dig vælger livet og tjener det. Herre, du er opstandelsen og livet. Sluk verden det liv. Skænk verden det liv, der sejrer over døden, fra evighed og til evighed. Amen. Og lad os sammen bekende på kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pin under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Johannes. Gud være lovet for sit glædelige budskab. Samme aften mødtes disciplene. De havde låst dørene, fordi de var bange for de jødiske ledere. Pludselig stod Jesus midt i blandt dem og hilste på dem. Så viste han dem sine hænder og sår i siden. Og disciplene blev glade, da de så, at det var Jesus. Jesus sagde, ligesom min far har sendt mig, sådan sender nu jeg også jer et sted med min velsignelse. Så åndede han på dem og sagde, tag imod Helligånden. Hvis I tilgiver nogen det, som de har gjort forkert, så tilgiver Gud dem også. Men hvis I nægter at tilgive dem, så bliver de ikke tilgivet. Thomas, ham der blev kaldt tvillingen, og som var en af de 12 disciple, havde ikke været sammen med dem, da Jesus kom. Men de andre disciple fortalte, at de havde set ham. Det kan ikke passe, svarede Thomas. Jeg tror kun på det, hvis jeg kan se hullerne i hans hænder, og stikke min finger igennem dem, og hvis jeg kan stikke min hånd i såret ind i hans side.
En uge senere var disciplene igen sammen. Og nu var Thomas der også. Dørene var låst, da Jesus kom, og han stod midt i blandt dem og hilste på. Så vendte han sig mod Thomas og sagde, her er mine hænder, kom så med din finger, og tag din hånd og stik den her i siden. Du skal ikke længere tvivle, du skal tro på mig. Du er min Herre og min Gud, udbrød Thomas. Du tror på mig, fordi du har set mig, svarede Jesus. Men dem, der ikke har set mig og alligevel tror, er heldigere, end du er. Disciplene så Jesus gøre mange andre tegn, men dem er der ikke skrevet noget om her i bogen. Da det er skrevet, for I skal tro på, at Jesus er Messias, Guds søn. I får et evigt liv, når I tror på ham. Amen. Måske så kender vi det. Alle sammen fornemmelsen er kommet for sent. Og ikke at opleve det samme som de andre. At få historien fortalt af andre, fordi man ikke selv nåede det til tiden. Eller havde travlt med noget andet. Og så gik man glip af alt det sjove. Evangeliet, som vi hørte, bliver ofte kaldt for historien om den vantro Thomas. Men for mig at se, ja, så handler evangeliet om så meget mere. Om angst, lukkede døre. Ja, vi kender det fra vores hverdag, og snart 2 år nu. Der har det rådet måske netop dette. Gå hjem og luk din dør. Bliv der og omgås ikke med for mange. Pas på jer selv og på andre. På grund af en virus, som stadigvæk hæver. Døren, den lukkede dør, er netop til for at holde noget ude eller inde. For det er simpelthen vedkommende, ja, så er det fordi, de er bange. Men hvorfor? Jesus' nærmeste venner troede ikke på det, de havde set med deres egne øjne i de sidste par dage. Så er der egentlig ikke noget at sige til, at de er så bange. For deres oplevelser, ja, de syntes for gode til at være sande. Disciplene, de er bange. Bange for at gå ud i verden. Ligesom pandemien i dag, ja, den skaber angst for verden derude hos nogen. Men disciplene, de får ikke lov til at blive deres indelukkede frygt. For Jesus kommer til dem og siger, fred vær med jer. Jesus, han bliver den nøgle, der lukker deres sind op for, hvad der er sandt og godt. Det, de har set, for han kender deres frygt. Nu er han her hos dem med trøst og hjælp, og i det han blæser ånden i dem, får de mod og bliver klar til at gå ud i verden og virke til den opgave, det er at forlade og tilgive synder. De får Helligånden som hjælp i deres videre færd ud af det rum, som de har låst sig selv inde i, med deres frygt for jøderne og for verden udenfor. Så hos disciplene, ja, sådan vil Jesus også komme til os. Når vi er angst for verden udenfor, når vi lukker os inde, hvis bare vi er klar til at lukke ham og hans kærlighed ind i vores hjerter. Og så er der jo Thomas. Han kom for sent. Han gik jo glip af alt det sjove. Og som sagt, før jeg, så er det da bare øv at komme for sent. Er det ikke? Og sådan må Thomas have følt det. Han kom for sent. Øv. Og hvorfor kan han ikke tro? Han kræver håndfaste beviser for, at de andre disciples fortælling er sandt, fordi han kom for sent. På at kvinderne, de virkelig har mødt engle ved graven, og den var tom. På 2 af hans disciple virkelig havde mødt hans venner, hans disciple virkelig havde mødt og talt med Jesus på vejen til Emmaus. Ja, Thomas, han tvivler. Han er vantro. Og han vil ikke tage de andres historier for gode varer. Nej, hvis han ikke kan stikke sine fingre i siden og i Jesu navlemærker, ja, så kan og tro han ikke tro på det, de andre siger, at de har mødt den opstandende Jesus Kristus. Det er altså et stærkt billede på vantro og på tvivl, som vi møder her hos Thomas. Men Thomas, ja, han lader sig jo ikke i stikken. Jesus går endnu en gang igennem de lukkede døre. Denne gang så får Thomas sit bevis. Sandheden er lige her og nu. Thomas står med fingrene i Jesus sår. Min Gud og min Herre,
siger Thomas, og han tror. Heldige er de, som tror, uden at få deres bevis for troen, siger Jesus. Og beviser, ja, vi kunne friste til at sige, beviser, dem kræver videnskaben. Men tro, ja, tro er jo netop ikke videnskab. Nej, for troen er for os en tillidssag. Vi må tro på, at der er en Gud, der sendte sin søn og lod ham dø på korset for vores sønders skyld og opstå på den tredje dag. Vi kender måske godt tvivlen, når vi står i livets svære stunder, og modgangen har sit tag i os. Ja, der tvivler vi med Thomas. Men der må vi have tillid til, at Gud går med os og holder os i sin stærke hånd. Måske han bærer os igennem modgangen. For hvad er tro for os i dag? Troen er det, der gør, at vi har engagement i livet, eller at vi har et forhold til livet. At vi vil noget med vores liv, noget andet end os selv. At vi kigger ud af den åbne dør. At vi tør gå ud og være noget for andre, også i dag. På trods af den tid, som vi nu engang lever i, med en virus og en pandemi. Hvis vi ikke har et større perspektiv end os selv, ender det lidt med, at alt kommer til at handle om netop vores egen lykke. Men at våge at dele vores tro på en herre, der går gennem lukkede døre og går med os ud i vores verden, som vores usynlige ven, det må vi tro og håbe. For heldige er de, der tror uden at have set. Amen. Ære være Faderen, Sønnen og Helligånden, som det var i begyndelsen, så nu og i al evighed. Amen. Herre, vi beder dig, i denne verden, hvor vi så ofte kræver beviser for alt, lær os at åbne vores hjerters døre, så vi kan tro på din kærlighed og din hjælp i vores liv, også i dag. Kære Gud, velsign vort land, vort folk, vort dronning og hele hendes hus. Velsign og bevare din kirke, og lad dit ord have frit løb her iblandt os. Vær med alle dem, som er syge, som lider sammen og som har sorg, og med de, der snart skal dø. Hold din hånd over og under dem, og over og under os alle. Send os din Helligånd til hjælp og styrke i denne tid, og gå med os ud i hverdagen, og vis os dig selv, som du er, og giv os mod til at vise andre, hvem vi er. Derom beder vi i Jesu Kristi navn, og lad os sammen bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlen, hellige vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyld. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag alle Herrens velsignelse og ønsker om et fred. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nu. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Og med det, så vil jeg ønske jer en rigtig glædelig søndag.
her fra Nordlunde Kirke.